Hej og velkommen tilbage til AC Investering. Som I måske har set på Instagram, og hvis I ikke har set det, så kan I tjekke det ud på Instagram, har vi netop været begge to på ferie nede ved Malaga og Costa del Sol. Og hvis I vil læse lidt om, hvordan den ferie har været, så kan I tjekke det ud på Instagram. Men vi er altså tilbage nu, og derfor vil jeg gerne lige fortælle en lille historie om noget, der skete inden vi tog afsted. Noget vi skulle have styr på, inden vi tog afsted nemlig. Det er sådan, at for nogle uger siden, der fik vi en sms fra den ene af vores 2 lejere, om at vedkommendes vandhane simpelthen var løs. Altså den sad og vrikkede i håndvasken. Og hun fortalte, at den blev løs lige så stille, når hun drejede på den, altså håndvasken. Så blev den mere og mere løs. Så det skulle vi have kigget på og gerne fikset inden ferien, for det var ikke noget, vi gad at have liggende i baghovedet, mens vi var på ferie. Vi ville gerne have det overstået, så vi bare kunne slappe fuldstændig af. Så jeg var inde og kigge lidt på nogle andre vandhaner, og jeg fandt den her, som lignede hendes rimelig godt. Og jeg kunne se, at den kunne også drejes, og det passede med tilslutningsslangerne, og den var billig. Så hvis det var, så kunne vi skifte den ud med den, hvis den var gået i stykker hendes. Vi fandt et tidspunkt, der passede. Vi tog derud en fredag efter både C og jeg havde fået fri fra arbejde. Lejeren var ikke hjemme, så vedkommende havde bare lagt en nøgle ud til os, og så kunne vi få kigget på det. Vi åbnede lågen til under vasken og stak hovedet ind, og da jeg kiggede op, der kunne jeg så se, som jeg også sætter et billede ind af her, at den sad sammen på en lidt underlig måde. Det er nemlig sådan, at som jeg har forstået det, så er der de der 2 beslag, som I kan se på skærmen. Der er det ene af dem til en almindelig bordplade, som hun har, altså den der metalskive, den er til en almindelig bordplade, men den plastik trekant, eller hvad man skal kalde den, den er til stålbordplader. Og den forrige vicevært, eller hvem end der nu har sat den på, har simpelthen bare sat hele pivetøjet på og tænkt, yes, det kører vi med. Og det kan være en af grundene til, at den går løs. Da vi så kiggede på, at eventuelt at skifte den vandhane, der kunne vi så se, at den Balufix, der er til den varme hane, altså sådan en her, hvor man ligesom lukker for vandet på den kolde, der kunne vi godt slukke den. De havde ikke de her håndtag her, så det var en livkæve. På den kolde, der kunne vi godt slukke, men på den varme, der var den simpelthen fuldstændig smadret, det her gevind her. Man kunne ikke få fat i noget som helst, så det er igen muligvis også den forrige vicevært, eller hvem end der nu har skiftet det her sidst, som der har, for at sige det mildt, fuldstændig flækket den her. Så det var ikke lige en mulighed. Men vandhanen var jo sådan set heller ikke i stykker, for det var muligvis bare det der beslag der. Vi kiggede lige lidt nærmere på vandhanen, og så gik det egentlig op for os, når vi sammenlignede den med den her, at det faktisk overhovedet ikke er en vandhane, som kan dreje overhovedet, den som lejeren havde. Så det lejeren egentlig havde gjort, det var bare, at når den skulle drejes, så har vedkommende bare most den ud af gevindet, og når man så gør det, så når man ligesom drejer den tilbage igen, så spænder den jo ikke ind i gevindet igen, og derfor, hver gang du drejer efter noget tid, så bliver den fuldstændig løs. Så det er slet ikke sådan en vandhane, der kan drejes. Så den var ikke i stykker, så der var ikke nogen grund til at købe en ny, og det vi egentlig gjorde, det var bare, at vi fjernede det forkerte beslag, satte det rigtigt op under, og spændte den fuldstændig. Og så måtte vi fortælle til lejeren, at det altså ikke var en vandhane, som der kunne drejes, og det var lejeren også forståelig overfor. Så det var en lille kort historie om en af de opgaver, vi ligesom har været ude på, efter vi har overtaget det her. Et problem, der skulle fikses. Et problem, der så egentlig ikke var et problem alligevel. Men alternativt, så skulle vi have købt en ny vandhane, og sat den i, hvilket ikke havde været et problem. Det, der ville have været problemet med det var at få lukket for vandet, og så skulle vi gøre det et sted længere ude i systemet, og ikke bare lige ved vandhanen til at starte med. Og det havde taget lidt længere tid. Så det var en fin løsning, det var en billig løsning, og en løsning, som der virker for alle sammen, med mindre at lejeren fortsætter med at rive i hanen. Men det ved vi jo nu, at det skal man ikke. Så er det jo, at vedkommende jo egentlig bare udlægger den.
Så det var lige en hurtig storytime med nogle af de ting, man kan komme ud for som ejendomsudlejer. Nogle af de ting, hvor man først tror, at der er et problem, men så viser det sig faktisk, at det er noget helt andet, det skyldes. Det var ikke fordi, der var noget galt med gevinden eller noget med hanen i sig selv. Den kunne bare ikke drejes, og så sad der et forkert beslag på. Så det blev fikset, og nu sidder den stram, med mindre at man bare tager i den og river i den, så kan hver vandhane komme løs. Men det håber vi ikke sker. Jeg vil sige tak, fordi I så med den her lille korte storytime. Næste video bliver også lidt omkring, hvad der er vigtigt at huske som ejendomsudlejer, når det er, at ens lejere de spørger om ting, som der skal købes, og som du som udlejer skal ud og bruge penge på. Et eksempel var her, at jeg kunne godt have gået ud og købt den her til 280 kroner inden, men det havde slet ikke været nødvendigt, fordi den var jo faktisk ikke i stykker, den lejers vandhane. Så det havde været ikke decideret spild, men det havde været 280 kroner, som der ikke var nødvendigt at bruge. Og hvis man gør det med 10, 20, 30, 50 lejemål, så bliver det hurtigt rigtig mange penge, og det er sådan nogle ting, som der hurtigt kan tage af ens overskud. Så det vil næste video komme lidt længere ind på. Jeg vil sige tak, fordi I har set med. Det her, det var AC Investering. Hej hej.